Icon han er varm, har et kæmpe headset med mic på. Polle med på holdet, han kalder banan, imens de andre planter på A. Benjamin åbner balle med en flash. Icon står bagved klar med en plan. Modstanderholdet kan slet ikke forstå det, da Icons kode stiger med 5 kills. For Icon har fået AIDS, imens Benjamin står på lang og råber på hold. Palle pusher kort og venter ikke på mates, men det er lige meget, når Icon får AIDS. For Icon har fået AIDS, imens Benjamin står på lang og råber på help. Palle pusher kort og venter ikke på mates, men det er lige meget, når Icon får AIDS. Benjamin tager en pause, han skal passe på skulderen, så de andre kærer op med en stor flok russer. Men det går dårligt, og Palle bliver sur, så han kaster granater ind på mur. Så nu står Icon helt alene, men skriver alligevel 5 børn på CV'et. For Icon har fået AIDS, imens Benjamin står på lang og råber på hey. Palle pusher kort og venter ikke på mates, men det er lige meget, når Icon får AIDS. Benjamin er tilbage og er klar på at være lidt lad. Men det er lige meget, for Palle er gået i bad. Icon er varm, og der er styr på musikken. Rammer 5 i hovedet, og I kender rutinen.